Ja, der er fart på. Okay, der er fart på. Ja, forbi kolonihaven. Det gør de. De går op på vippen nu. Op på vippen. Nej. Okay. Det er god fart. Hen over forbi kolonihaven. Der må de. Nej. Okay, der er fart på. Hurtigt over bomben. Let's go, der er fart på den her. De kan stå tiden og rekorden. Hvis... De begynder ret hurtigt ned. Hurtigt over. Det kan være en hurtig tid der måske. Forbi kolonihaven mister lidt tid her. Og de falder i her. Nej, de gør. Okay, jo. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud, det her, Melvin. Forbi kolonihaven. Op over vippen. Ja, tak. Ja, de klarer den. Nej. Det er i gang. Ja, første på. Let's go. Forbi kolonihaven. De gør det. Klar de vippen. Ja, de gør så. Nej. Cyklen er ned. Okay, god fart over bomben. Forbi kolonihaven. Ja. Vippen